Hvad så, Fortnite Gamers? I dag har jeg så endnu et XP-map til jer. Men før vi går i gang med det her XP-map, så vil jeg gerne lige sige til jer, at når jeg rammer 500 subscribers på min kanal, så giver jeg 2 heldige subscribers et Battle Pass. Og alt I selvfølgelig skal gøre for at deltage i den her konkurrence her, det er, at I skal være abonneret på min kanal. I skal like den her video her, og så skal I skrive jeres Fortnite-navn ned i kommentarfeltet. Lad os komme i gang med et XP-map. Alt vi gør for at komme ind i den her XP-map, det er, at vi går op på søgefeltet, og så søger vi efter en mapkode. Følgende mapkode, den er 4 4 1 1 6 9 4 6 4 2 9 0. All weapons FFA. Tryk select. Og I skal huske, at det ikke skal være et public map, men det skal være et private map. Ellers så virker det her ikke. Når I så spawner ind, så alt I skal gøre, det er, at I skal løbe over her i højre hjørne her af mappet. Over til den her telefonboks. Lav en random emote. Cancel. Når I kommer ind i det her rum her, så vil der være en timer heroppe. Den er på 1000 sekunder. Når I så har ventet de her 1000 sekunder, så vil jeres XP multiplier den være noget væsentligt højere. Hvis I bare gjorde alle de her ting her, jeg gør i mappet, uden den her nedtælling har været nede, så vil I kun få sådan noget 10.000 XP. Så vi venter på, at nedtællingen den er slut. Jamen, jeg venter tilbage, når nedtællingen er færdig. Så er tiden gået, og nu skal I så taste den 3-cifrede kode ind. Og den kode, den er 6 4 11. Trykker I confirm. Secret unlocked, og så trykker jeg hernede. Start FK XP. Så går jeg her om bagved, trykker her, og så løber jeg bare fremad, så tager jeg alt det her XP, der er her. Masser af XP. Sådan der. Og når jeg så tager alt XP, så går jeg over her leave. Og for at komme tilbage, så går jeg over højre hjørne af mappet igen. Men før vi gør det, så går vi lige herover, og så trykker FK. Yes. I kan selvfølgelig godt trykke på den her i starten, men I får bare meget mere XP, som I ser den. Den går helt amok nu. I får meget mere XP, hvis I trykker efter I har ventet de her 1000 sekunder. Så går I herover, laver en random emote, canceler. Så sørg for, at I har en grappler. Så går I over i secret area. Når I kommer til secret area, så skulle det gerne se sådan her ud. Så skal I ud og finde nogle knapper. Den første knap, den er her. Den næste knap skulle gerne være heroppe. Den er der. Den tredje knap skulle gerne være her. Der. Og den fjerde knap skulle gerne... Den fjerde knap skulle gerne være... der. Sådan der. Og den femte knap skulle gerne være heroppe. Den femte knap skulle gerne være der. Når I så har fundet en femte knap, så skal I herover. Og så tryk på alle de her AFK XP boost knapper her. Og så kan I bare stå her og bounce. Og her kan I så stå indtil jeres XP cap, det er noget for i dag. Hver dag der har du et XP cap på 570.000. Men ja, det var alt for denne video. Hej!